Jamen, jeg har lige set min forrige video, og det er jo helt helvede, man kan så, hvad jeg siger. Så jeg kan ikke skrive hvad. Jeg købte en Mac. Den har været, så jeg kan ikke gælde lyden i den og videoen. Men jeg smækker mig, det er, at jeg er 39 år gammel. Jeg har 2 børn. Jeg har ingen følelse længere. Jeg ved ikke, om det skyldes hjerneblødning eller stofferne. Alt hvad man kan sige om det her forløb, ønsker for nogen. Jeg er ekstremt mentale ved at snakke. Men jeg har lov til den her de sidste mange år. Og kunne have kontakt med min mor og far. Jeg er tidligere roman. Og har haft gæld siden jeg var 18. Betalt helt på det i hvert fald. Det gider jeg heller ikke længere. Jeg har opført mig pænt her i videoen. Jeg har et meget grimt på normalt. Og så har jeg problem med at snakke hurtigt. Jeg vil gerne snakke som før. Det kan jeg ikke lige nu. Det er det, jeg snakker om. Fuck, jeg siger mig forsikringer. Hold da for det billigt. Vældig dyre. Så jeg er sikker på at få noget. Hvad fanden skal jeg sige mere? Det ved jeg ikke. Jo, ensomhed. Det er dem træls. Det er en dræber. Det synes jeg, det er med. Jeg vil gøre alt for mine børn. Og for resten. Nu sagde jeg dem igen. Jeg gider ikke mere. Jeg er en fejler. Jeg er rejst fra ingenting. Og kan nu gå lidt. Jeg skal træne hjemme. Og så har jeg en time med fys. Udover det. Som jeg er rigtig glad for. Hun skal svare på barsel nu i juni. Så er det ikke så fedt. Men jeg håber, jeg får en ny. Det gør jeg. Jeg håber, han kan lidt mere. Så det er bedre. Men det jeg vil sige, det er bare, at holde kontakten, men det er dårligt selskab. Skal nok mange liv. Jeg har taget højt pris. Uden dø, desværre. Hvis jeg ville selv inden, så havde jeg ikke gjort det. På den værste filme. Kan jeg have en god dag?